Goddag og velkommen til Team Midtjylland. Som du måske har lagt mærke til, så er det ekstra varmt de her dage, og solen er ved at brage frem, og det er vist roligt det, man kan kalde sommer. Og derfor har jeg endnu en gang inviteret min gode ven, min kompagnon, Jakob, ind i studiet, fordi i dag der skal vi snakke om nogle sommerferiemuligheder. Som de fleste andre, så er du måske også lidt begrænset af, at der er en bestemt virus, der løber rundt i landet. Og det gør, at ens rejsemuligheder måske ikke helt bliver det samme. Men jeg synes faktisk næsten, at det har faktisk givet mig lyst til at undersøge Danmark endnu i højere grad. Og faktisk har det givet mig inspiration og lyst til at tage på nogle andre type ferie, end jeg måske normalt har været. Og sammen med Jakob, så har jeg faktisk siden januar, så har vi faktisk været rundt, inden corona kom, og været rundt og besøge forskellige folk, hvor vi har overnattet. Vi har taget vores sovegang med, og så overnattet hos dem. Og noget vi også har gjort på den tur, det er at sove i shelter. Og jeg ved ikke, Jakob, nu hvor du tænker på sommeren her, kunne du forestille dig også at lægge mere i shelter, sådan, hvis du skulle ud og undersøge Danmark og, sådan, og være på en lidt alternativ ferie? Det kunne jeg rigtig godt forestille mig, også fordi at altså, det er ikke sikkert, at alle til Midtjyllands seere ved det, men altså, Danmark er jo ligesom overplastret af shelters, og nogle af dem skal man så booke i forvejen. Det skal man nok også have til sommer, fordi på grund af coronaen, så mange danskere er jo her i landet, ikke? Så der er nok rift om det, men der er ikke desto mindre rigtig mange. Og du er også inde på, at vi ligesom selv, eller begge to, har sovet i eller har haft en oplevelse, og altså, det kan jeg kun anbefale. Altså, der er virkelig noget fedt i og sove shelter, men selvfølgelig også at sove telt. Man kan sige, fordelen ved shelters, det er, at de jo bare er derude, så der behøver du ikke at have en stor, tung taske med teltgrej og pløkker og sten og sådan noget med. Du kan egentlig bare have en okay varm sovepose med, og måske også leve en lab, så er du faktisk i gang. Ja, og det er jo det rigtig fede, at det er så tilgængeligt, fordi de her shelters, de er faktisk nærmest over det hele. Jeg anbefaler at kigge på shelter-appen, jeg tror bare, den hedder Shelter måske, og så man kunne sådan se et kort over Danmark, og på den så vil du se, hvor rigt et land vi er i forhold til shelter, så det er kun noget, der kommer mere af. Og på den her app vil man også kunne se steder, hvor man har lov til at ligge i telt henne. Og altså, det er nemlig en nem mulighed, så du siger bare, at man kan tage et underlag. Jeg tror godt, I kan fornemme størrelsen på det. Det er sådan et underlag, jeg har købt, som man ligesom kan selvoppuste, og så fylder det ikke særlig meget. Og det er faktisk ret godt til vinter, det her. Så det, man kan sagtens få det i mindre grad. Altså det der er, hvis det er koldt, og der er frost om natten, som der jo nok heldigvis ikke er længere, så er det ret godt at have et underlag, fordi kulden kommer nedefra. Så det er faktisk underlaget, der nærmest er vigtigst. Det er selvfølgelig også godt at have en sovepose, men det er godt at hæve sig op over jorden, og det er også det, shelteren er til for, at man ligesom bliver hævet op over jorden, så man ikke fryser så meget. Så det behøver ikke at fylde særlig meget mere. Du kan sikkert få en der halv størrelse, hvis det er bare et sommerunderlag. Og så en sovepose, det er jo heller ikke noget, der behøver at være særlig stort, afhængig af, hvor koldt det lige er. Men altså, det er jo meget lidt plads, man egentlig behøver. Det er jo en lille nugget, der kan man måske godt kunne kalde det. Altså, det behøver ikke at være særlig stort. Altså, vi havde, da vi var sov shelters i vinter, der var også, hvad min sovepose, der var væsentligt meget større. Det var stor en og tung en også. Mm-hmm. Men det er virkelig ikke særlig meget oppakning. Og så kan man jo bare tage ud, altså undersøge, om de lige er booket, og så tage der. Ja, så tror jeg, at det, man ligesom finder ud af ved at være afsted, om det så er shelter eller telt, det er, hvor dejligt det er at ligesom være væk hjemmefra. Det kan man sige, det er man jo også, hvis man tager til Mallorca eller Frankrig, som man plejer. Men jeg tror, man virkelig finder ud af, at man behøver ikke at tage altså geografisk langt væk, før at få den der fornemmelse af at være væk. Og så tror jeg også, at der er noget ekstra specielt ved udelivet, fordi man ligesom er en del af naturen, og altså det er frisk luft, og på en eller anden måde, så er det skåret helt ind til benet. Altså tit så har man jo heller ikke en lammesteg eller kartoffelsalat med. Altså det er måske en lille gulerod og en bold, ikke? Og hvis man heldigvis har man en trang at sætte med, så kan man lave en suppe. Men der er altså også noget hyggeligt og noget meget meningsfuldt, vil jeg faktisk argumentere for, at i og med, at det er så kortet ned, fordi det er som om, at så giver det plads til nogle andre ting, som jeg synes er spændende, som der måske ikke er plads til i en travle hverdag. Ja, og der synes jeg, det er en rigtig vigtig ting, fordi at, som du siger, man behøver netop ikke at komme langt, ikke, for at få den her oplevelse. Altså, det kunne selvfølgelig være spændende at tage over til den anden side af verden, eller tage til Sydeuropa eller sådan noget, men i de her tider, hvor vi både snakker om forbehold som klima, og så selvfølgelig også, at der er en masse grænser, der er lukket nu på grund af coronaen, så kan man lige så godt tænke alternativt også. Det føler også til, at man kan få noget mere ud af. Fordi at det jeg i hvert fald leder efter, når jeg skal på en rejse, det er jo ligesom at få brugt min hverdag, altså komme ud og opleve noget andet. Og det er faktisk sjovt, fordi det at gå ud i naturen og sove i naturen,
det er nærmest endnu mere et eventyr, end det er at tage ned til Mallorca i et hotel. Fordi der er nærmest tættere på den hverdag, jeg har hjemme med, hvor jeg har en telefon og en god seng og sådan noget. Det har jeg også hjemme. Altså, så det kan godt være, at der er nogle andre omgivelser. Det jeg vil også stadig synes, det er spændende. Men at komme ud og sove i shelteren, det er nærmest et større eventyr for mig. Fordi det er længere væk fra, hvad jeg normalt vil. Og det er der, der virkelig er nogle spændende oplevelser. Ja, og det er jo egentlig lidt sjovt, fordi jeg tror, du har helt ret. Altså, et eller andet sted, så er naturen, dansk natur, den i hvert fald tidligere har været mere fremmed, end Mallorca har været for rigtig mange mennesker. Altså, jeg tror, rigtig mange mennesker, på grund af den her corona, og på grund af, at vi ligesom skal være i vores eget land, så tror jeg, mange danskere finder ud af, hvor rigt det egentlig er, som du også siger. Og, altså, det handler om at åbne øjnene, og altså, jamen, det kan være lige i ens baghed, nær sagt, eller måske bare lige 10 km væk, hvor man altså, kan se, der er noget dejlig natur, og jamen, der er masser af oplevelser, og det behøver ikke at være særlig stort, før at man får en fornemmelse af at være steder på, nej, på ferie. Det gør det virkelig ikke. Og jeg har personligt også gået en del, altså vandret en del, og der er det også, hvis man er i Viborg, som jeg jo er, så kan man sige, at der er jo en oplagt rute, det er jo Hærvejen, den har været der i flere hundrede, og den er der stadigvæk, og den er virkelig spændende, og der ligger også rigtig mange shelter langs den. Altså, der kommer man virkelig ud i og ser den danske natur fra en af de bedste sider. Og den kan man jo stige på lige fra Viborg by jo faktisk, og så gå enten den ene eller anden vej. Og, altså det er virkelig en god oplevelse, hvor at man måske, altså hvis man er lidt forvirret over at skulle til at finde ud af, hvor alle de her shelter ligger, så vil man nærmest godt kunne bare gå på den her rute, og sådan højst sandsynligt dukke noget op, eller dukke et sted op, hvor man kan sætte sit telt. Altså det er jo en af de mange gode vandreruter, men så er der også, altså Caminoen, det er også en ting, der kommer op her i de nyeste år, og andre vandreruter, så har vi også Bornholm rundt. Altså der er virkelig mange gode vandreruter i Danmark, og det tror jeg også, der er mange i coronatiden, der har fundet ud af. Altså jeg har jo set nogle tal på, at altså, det sidder ekstremt meget, hvor meget folk har brugt at være ude i naturen. Mm. Det synes jeg virkelig er en god ting. Og nu nævner du så det at vandre, det tror jeg rigtig mange mennesker ligesom finder glæde og værdi i. Noget andet, hvis nu man ikke har temperament til det, hvis man synes, at det ligesom er for langsomt, så kan man selvfølgelig vælge at tage cyklen. Og altså, igen, det behøver heller ikke at være særligt dyrt. Altså, nogen vælger selvfølgelig at købe en racercykel, det er måske mere for at dyrke sporten, men man kan sagtens købe en brugt cykel for under 1.000 kroner, ikke? Ja, de fleste har også en cykler. Ja, det behøver, igen, det behøver ikke at være en racercykel, det er bare det, man lige har, så det kan være, at man lige skal lappes undervejs, men så får man måske en lidt sjov med det. Altså sådan det cykelferie, det kunne jeg virkelig også godt tænke mig. Det er faktisk ikke noget, jeg sådan rigtig har dyrket. Har du været på en cykelferie før? Ikke rigtigt, men jeg er blevet draget af det, fordi jeg kender en familie, som gjorde det sidste år, ja. Hvor de faktisk de tog lidt forskud på den her periode, fordi at de ville gerne opdrage deres børn med den vished, at de ligesom skulle kende Danmark. Og ja. Man kan sige, det synes jeg også er en spændende diskussion, det der med, at man ligesom kommer til at kende sit land på en helt anden måde, ved enten at gå, vandre eller ved at cykle. Fordi man kan sige, vi kender jo alle sammen vores land, må man håbe, ikke? Men det er meget fra bilen, eller fra bussen, eller fra toget, når vi bevæger os på tværs af landet. Altså det er jo ikke så tit, at vi cykler eller går, og det er nok en grund til, at vi lever i et utroligt velstillet samfund med masser af muligheder, og vi er meget privilegerede, så vi skal hurtigt frem, ikke? Og det gør man nu med bil eller sågar fly, ikke? Men jeg tror, at den her tid, det er bare en mere langsom tid, og der tror jeg, at der er noget værdi i at tage de mere langsomme transportmøder. Det tror jeg også, altså, fordi de fleste steder kender man jo. Man kender jo ligesom, altså de sådan, hvad siger man, hvis du slår op i en eller anden turistbog, så kender du ligesom hovedattraktionerne, men du kender ikke vejen imellem. Og det kan godt være, at de ikke er lige så spændende, men jeg føler alligevel, de har en værdi. Altså det der med, at man ligesom har gået gennem landskabet eller cyklet, at man faktisk har set det fra den vinkel, fordi at når du er i bil eller tog, bus og så videre, så det er lidt svært nu at suge det ind. Altså jeg føler ikke rigtigt, at man får landskabet, man får ikke den der oplevelse der, som gør, at man virkelig kommer tæt på landet. Altså det føler jeg i hvert fald de gange, jeg har gået, at det er som om, man forbinder sig i høj grad til landet og forstår ligesom de her, ja, forstår ligesom hvad naturen på en anden måde. Det bliver en meget mere konkret oplevelse, fordi du, altså selvfølgelig man bruger også øjnene, når man sidder i en bil, men så vinduet måske rullet ned, ja. Eller rullet op, og altså det går lidt stærkt, ikke? Du kan jo køre 120 km på motorvej, men når du er på en cykel, det er jo måske højst 30 km i timen, du kan køre, ikke? Altså dine sanser er på en eller anden måde i meget højere grad vagt til live, og du får en anden opmærksomhed, og som du også siger, man forbinder sig i højere grad til naturen, og den
forbindelse, den tror jeg er ret vigtig at have. Ja, det tror jeg også bestemt. Altså, vi har jo også været på en cykeltur, der var noget tid siden, så var vi i Klitmøller omkring Thisted ved Kålhavveje, og der cyklede vi også ud, og der var der også en fed rute gennem skoven, altså, hvor man normalt så er du tvunget til at køre på en vej, som jo ikke nødvendigvis er særlig spændende, men hvis du cykler, så er du nogle gange heldig, eller går, så er du nogle gange heldig at kunne få nogle mere sceniske ruter, hvor du kommer forbi noget skov og en lidt anden oplevelse, så det er også et bonus, man tit får, hvis du tager den vej. Og en anden helt klar fordel ved at gå eller cykle, sådan som jeg ser det, det er altså, at der er langt større mulighed for, nogen siger risiko for, at møde ind i støden i andre mennesker. Ja, ja. Altså, og hvis man er lidt udadvendt, som vi jo er, og sådan, kan godt lide at connecte med folk, så er der altså utrolig mange behagelige mennesker derude, og man lige får en snak, og hvis man er rigtig heldig, og man er et sted, man ikke lige kender en, så det bedste måde at ligesom få en indføring i det nye område, det er jo ved at snakke med en indfødt, han er så ikke en, der en lokal, ikke? Ja. Og okay, nu skal du, jeg kan se, du virker lidt lost her, men du skal gå hen på det museum, eller lige herovre, der er ikke så mange, der kender det, der er et galleri, okay. Fedt. Og som du også rigtig siger før, jamen, altså man kan google sig til rigtig meget, og GPS og sådan noget, men jeg tror også, at der er mange ting, som man ikke, som det blotte øje, ikke ser. Som... Det tror jeg, du er rigtig, rigtig meget ret i. Og jeg synes faktisk, det er der, vi skal stoppe den. Altså det... Jeg håber, I kan tage det som inspiration til måske at komme ud og tage en lidt mere langsom ferie. Tag en anden ferie, en ferie ude i naturen. Det håber jeg, at du bliver lidt inspireret til i dag. Og så vil jeg bare sige tusind tak for, at du så med, og på gensyn.